Hej, det er Jakob Skyggebjerg. Det er næsten umuligt at sætte ord på, fordi der er så mange aspekter af det, man får ud af, læsningen. Men noget, jeg i hvert fald vil tage frem, altså for mig, jeg får en vis ro. For eksempel med ADHD-børn, så skulle man hellere give dem litteratur, end man skulle give dem Ritalin. Altså, det er en salighed, det vækker. Og der et eksempel kan være Christina Nyers mor og Busser. Det er bare et eksempel, og jeg mener det. Jeg læste den i flyet på vej hjem fra London, og jeg var fuldstændig, jeg græd, jeg grinede, og jeg græd af lykke, og grinede samtidig af det, fordi at man simpelthen, man kommer bare ind og forstår det hele. Man kan ligesom sidde og føle sætningerne. Altså, din hjerne er beskæftiget. Ja, det er ligesom hele hjernen, alle centrene, der kan aktiveres. Det giver en ro, en afklarethed med alt i verden. Man får ligesom en kærlighed til karaktererne og til hele verden, oplever jeg. Hjemme hos os er det mor, der er moren, faren, siger Busser. Og så er hunden eller måske en af potteplanterne i vindueskarmen. Bortset fra, at potteplanterne er mindre opmærksomhedskrævende og ikke snærer nogen, hvis de har glemt at tømme opvaskemaskinen. Altså, vi har ligesom både humor og den her familiære følelse, familiefølelsen. Og ja, man bliver ligesom opfyldt af en slags salighed, hvis det er godt. Hvis det ikke er godt, så er det ligesom en film, hvor du sidder og bliver irriteret hele tiden over, at den er så utroværdig. Fordi der har filmmediet jo fuldstændig spillet for lidt langt hen ad vejen. Så litteraturen lever endnu.